Hej, Christian, RC-magasin.dk. Jeg så, der var på RC Galleri en, der kommenterede på maling af vinduesrammer og lignende med akrylmaling. Så jeg får ind i lillemors skuffe og fandt en tube af det her akrylmaling nede for hobbyforhandleren. Det er ikke det billigste, det er heller ikke det dyreste, men ja, det skulle have et forsøg i hvert fald. Så jeg fandt et stykke overskydende Lexan, jeg havde liggende, og malede lidt på det. Det er ikke særlig pænt indvendigt. Dækker udmærket. Og så for lige at se, hvordan der hvorledes Lexanen malingen ville reagere oven på det her akrylmaling. Så fik den lige et sprøjt og noget tilfældig maling, jeg lige havde i overskud. Det ikke blev skide pænt, det var heller ikke formålet. Formålet var egentlig at se, om det kunne lade sig gøre, om det kunne hæfte på, om det var solidt. Det var stærkt og holdbart, og det må jeg sige. Der er ikke noget at sige, det fungerer sgu som det skal. Det er super. Thumbs up for det råd.